Det koster ikke ekstra. This time, Kevin McAllister and his family all made the plane. Dad? Just not the same plane. He's in New York. Hiya, pal. Yes. Home Alone 2, Lost in New York. Så er der dansk filmkomedie med Ole Steffensen og Jarl Friis Mikkelsen i titelrollerne. Det handler om diamanter, om charterhygge under sydens sol med grisefester, om sandaler og ikke mindst om Stuart Walter og hellebarsindehaver Carlo. Op på fars hat.